Hej alle sammen, nu skal jeg vise mit nye værelse. Det her, når vi går ind. Her er mit tøj, fjernstyrede biler, en falsk lavealarm, tror jeg der. Så mine solbriller, Squid Game Guard og alle mine bamser, dem bruger jeg ikke. Herunder der er alle mine kasser med ting. Og her er alt mit legetøj. Det her er faktisk ægte skud, men de er blevet skudt. Og her er min sparkgris. Her er min drone og alt muligt. Så her er mine klipklapper. Så har jeg mit eget fjernsyn, og så det her. Og så selvfølgelig 3D-printet Minecraft-skilt. Altså alle mine Nintendo-ting. Og så min Nintendo. Og så til sidst min controller og de her legetøj og mit headset. Og så alle mine ledninger selvfølgelig. Ur fra mit farmor. Og så en lommelygt. Og så en træks. Den bruger jeg bare til beskyttelse. Og så en boxingpude med 2 sæt boxinghandsker. Og så en til fjernstyret bil. Så det her er en gammel sparkgris. Og her er min pen. Her er mine hemmelige ting. Altså, jeg har lavet en video med gun. Bare rolig. Den er falsk, men jeg har slettet den. Og den falske gun er derinde i legetøj. Og det her er alle mine poser. Og det var det. Og selvfølgelig mine ting og mine bøger. Og peace out. Please like og subscribe.